Vi er i venteværelset i fikserummet på Halmtorvet på Vesterbro, hvor vi startede modgift åben rådgivning op for Antidote. Og vi er ved at pakke sammen. Mm. Hej. Hej. Du er læge, og du hedder Hedvig. Ja, det gør jeg. Og du har været på vagt i dag. Ja. Og hvordan er det gået? Det er gået fint. Vi har haft 5 stofbrugere igennem, ja, som har fået sådan et kursus i, hvordan man skal reagere ved en overdosis. Ja. Både jo give det her modgift, vi har, mm, naloxonen, ja, og yde noget livreddende førstehjælp. Ja. Okay. Og hvordan tager de det? Kan de... Det er meget positivt, ja, overfor det. Jeg er rigtig glad for at få den her undervisning, mm, og glad for at få modgiftet ud i miljøet, ja, så de selv kan bruge det. Ja. Og det har i princippet alle sammen nogle erfaringer med overdosis, og okay, mener selv, at det vil være en rigtig stor hjælp for, at må have det, ja, så de selv kan give det. Ja. Og der var en, der var ekstra glad. Det var første gang, han har fået gennemgået et kursus og, ja, fået et kursusbevis. Det er rigtigt. Ja. Han var meget stolt. Meget stolt, ja, okay. Super, tak.